Det er jo ved at være et par år siden, at jeg har vist, hvad der er nede i min taske, når jeg sådan tager på arbejde. Og det, jeg vil vise jer i dag, det er sådan generelt min arbejdstask. Det er ikke, når jeg sådan er ude for mig selv. Jeg tror, sidste gang, det er 2-3 år siden, vi har lavet en video. Så det er egentlig derfor, at vi har tænkt, at det måske kunne være okay for folk at se. Jeg vil først lige vise jer min kæmpe store task. Det er simpelthen en trolley, jeg har fået, fordi jeg simpelthen var så træt af at skulle gå og bære på alle mine kameraer på ryggen. Den er mega fed, fordi du bare kan trække rundt med den og sådan noget, og den har også nogle seler, straps, hvis det er, at du kører over noget jord, hvor den ikke ruller særlig godt. Men det har jeg ikke oplevet endnu. Foran på tasken, der er der en stor lomme til, hvad hedder det, computer. Det er så en Mac, jeg har. Og den her Mac her, den bruger jeg egentlig kun til at skyde ind på, så kunden kan se, hvad det er, jeg skyder, når jeg er på jobs. Og der har jeg installeret Capture One, sådan jeg kan lave et look, så kunden kan se, hvad der sker. Og det er faktisk det eneste, jeg har købt den her computer til, så ser jeg lidt Netflix, når jeg er på hotellerne og sådan noget. Der er den også rimelig god. Og længere nede, så har vi en ledning, der er opkoblet til, hvad hedder det, computeren og til kameraet. Mit arbejdskamera, det er en R6, og den kan simpelthen det hele, der er tracking og hele lortet på, og det er den, der er hele tiden fast koblet til computeren, og det er den, jeg skyder faktisk næsten alt mit arbejde på. Hvis kunden ikke beder om noget andet, så er det den her fætter her. Og så kører vi bare for en række af. Mit Contax, TVS, digitalt, er i tasken. Har ikke skudt så meget med den på jobbet endnu, men den er der til, at hvis lige pludselig situationen den opstår, at jeg har brug for den her point and shoot 5 megapixel opløsning. Og den er ret fed, fordi at, jeg har fundet sådan en fin strap her. Eller jeg ved ikke engang, hvad man kalder sådan en her. Så jeg egentlig bare har den rundt om halsen, når jeg går og skyder. Så jeg ikke skal over i tasken og finde den først, så jeg lige kan lave et point. Og så kan jeg ned, og så kan jeg tage det store kamera igen. Så det fungerer ret godt for mig. Det næste kamera, jeg har, det er mit G10. Og det har jeg skudt rigtig meget med. Det synes jeg virkelig. Jeg skyder lidt på den samme måde, som jeg gør med de andre point and shoot, det er bare med flash. Hvis I forestiller jer det gamle T2 måde at skyde på. Altså, det er nogle ret fine små kameraer. Når jeg vil prøve at lave noget andet, eller vil have et andet look, og det kan jo være sensoren, der gør det, det kan være mange ting, så har jeg mit Leica SL601 med. Og den kan så ikke endnu at være opkoblet til min computer, så det er nogle billeder, jeg bare skyder ekstra for kunden eller for mig selv, fordi nogle gange så kan jeg have en anden idé end kunden har, og så er det meget fint, at man bare lige har et andet kamera, man lige kan skyde, hvis der er et eller andet, man selv synes er fedt. Og det er et fantastisk kamera, det har jeg næsten med altid, også når jeg bare er på ferie eller bare ude. Faktisk det nyeste kamera i familien, det er min Canon 5D Mark IV. Den har jeg selve huset har jeg ikke skudt med på jobs endnu. Jeg har skudt lidt billeder, fordi det er stadig ret nyt, hvor jeg har været ude at cykle og så videre og så videre. Men jeg plejer jo at bare have den her Sigma, det kan jeg faktisk ikke snakke om, 24-70 Sigma Zoom her. Og den er super fed, fordi at du har vidvinkel og du har zoom på, så du kan ligesom, du behøver sikkert at flytte dig, hvis der kommer et moment, så zoomer du bare. Men jeg var på et job, hvor jeg kun skød med en 50 mm, og jeg er, synes jeg selv, har været i mange, mange år 35 mm fotograf. Men prøver så vidt muligt altid at udfordre mig selv. Så jeg skød nogle billeder med det optik her, og jeg synes egentlig, at det blev ret fint. Jeg var selvfølgelig udfordret i, at jeg er vant til at stille mig som en 35 mm optik, så jeg skulle hele tiden lige tage nogle skridt tilbage for at frame, som jeg gerne vil have det. Og det er jo heller ikke nogen problem, så får man også lige lidt
mission, mens man er ude at skyde. Men det synes jeg virkelig, det er fedt kamera, det her. Jeg har ikke taget min studieflas og sådan noget med i dag, men hvis det er, at jeg har behov for en hård flas på nogle af alle de her store kameraer, jeg har, så har jeg den her Profoto Flash A1, og jeg synes, den er simpelthen den er mega fed kontra, hvis du tager Canon eller Nikon Flash eller andre flash. Jeg ved faktisk ikke, om Canon de har lavet det med den her runde flash her, fordi de plejer jo at være ikke firkantet, men sådan lidt aflangkantet. Og her, der kan jeg faktisk, når man drejer på den yderste ring her, så kan jeg simpelthen zoome lyset, eller gøre det mere direkte, og jeg kan sprede det endnu mere. Og det fedeste ved det hele er, at det bruger ikke AA-batterier, det er simpelthen opladet batterier. Og det elsker jeg, at man ikke altid skal ud og købe ekstra batterier, eller batterierne er ved at løbe tør, eller et eller andet, ikke? Det er min G1'er. Og jeg vil helt vildt gerne skyde rigtig meget med den. Jeg synes, den er sindssygt fed, men problemet er bare, at jeg kan ikke skaffe Portra 435mm lige nu her i Danmark. Og jeg vil næsten heller ikke betale den pris, det er røgnet op i. Og det er jo derfor, at vi er røgnet over på de her digicams her. Men det er helt klart et kamera, jeg ikke skal med igen, for jeg har et en gang før, ikke lige det her, men en samme model. Jeg synes, det tager nogle sindssyge billeder, og mange af de større fotografer, altså ikke sådan nogle underdogs som mig, de bruger også den her, eller G2'eren. Det sidste kamera, det er bare sådan en gimmick. Jeg synes, det er mega grineren. At lave stories og sådan noget der, og jeg har faktisk også brugt den på nogle jobs, hvor at, modellen også faktisk går med den. Det her Instant 63 One X2 kamera. Og det gør, der er nok mange derude, der godt kender det, men der er også mange derude, der siger, hvordan fanden filmer du det? Og den filmer simpelthen 63 grader rundt, helt meget rundt, ud og ind, og den filtrerer stangen væk. Man ser skide dum ud, men du kan simpelthen lave nogle skud, hvor du selv står og arbejder, og den filmer modellen, og den filmer dig selv, og så filtrerer den det her væk, og så har du til en god reels, som du kan lægge op, som du kan vise folk derude, at du har været på jobs, eller været ude i cykel, eller whatever. Det her, det er virkelig en ting, jeg har brugt meget, og jeg synes, den er mega fed. Ja, så har jeg nogle ledninger hernede og sådan noget, og det sidste, jeg vil vise jer, som jeg synes, der er rigtig fint, når man har sådan en kæmpe task, som jeg har, det er, at man har styr på alle sine små ting. Og der har jeg simpelthen mit GoPro tasken, eller kufferten, eller hvad man kalder den, kassen til det, har jeg fået lavet om til min rodekasse i min task. Og der har jeg min trigger, jeg har den nye for, hvad hedder det, Profoto. Den har jeg så på mit arbejdskamera, men jeg har også den gamle, den har jeg på nogle af de andre, hvis det er det. Ja. Og der ligger lige sådan en sillekasse her, der har jeg alle mine, hvad hedder det, SD-kort, og så er der alverdens ting. Tror jeg, det var det. Bare et hurtigt lige gennemgå min task, og den er selvfølgelig forandret sig. Den forandrer sig hver år. Så skriv, hvis I har nogle af de samme kameraer, eller I gerne vil prøve nogle af de kameraer, jeg har. Der er mange, der faktisk har skrevet på min Contax Digital, eller TVS Digital, og spurgt, hvad jeg synes. Og jeg har skrevet, jeg ved det ikke endnu, for jeg er ikke skudt så meget med den. Men skriv ned i kommentarfeltet, og så prøver jeg på at svare, så godt jeg kan. Kaffen, den er blevet kold.